Mysliboller, kanadiske boller, speltbrød, jordbærtærte, sakratort, chokoladeboller og flødeskumskager. Mulighederne er mange, når christianshavnerne skal købe morgenbrød. Det er hård konkurrence på Christianshavn, når det er blevet, efter Emmerys også er kommet til. Lagkagehuset åbnede deres første bagerbutik på Christianshavns Torv i 1991. For 2,5 år siden åbnede det familiedrevne Holms Bageri, også kendt fra Illum, som placerede sig skråt overfor. Og nu må de 2 kvalitetsbager altså dele kunderne med endnu en bager, italienske Emmerys, som er kendt for deres tunge surdejsbrød. Men i Holms Bageri byder de konkurrencen velkommen. Jeg synes, der er plads til alle de gourmetbager, der er åbnet på Christianshavn. Nu er vi 3 rigtig stærke bagerforretninger. Jeg synes, at vi har hver vores at byde på. Og i Lagkagehuset synes de også, at Emery skal have en bid af kagen. Der er kunder nok at tage af, så det handler bare om at gøre det godt hver dag. Og forbrugeren får nogle valgmuligheder, og så konkurrencen gør, at vi alle sammen bliver bedre. Økologi og kvalitet går som varmt brød hos danskerne, men hvad synes de egentlig om at få smidt grovboller i nakken? At der ligger 3 gourmetbager her på Christianshavn, synes jeg er overdrevet. Jeg tror ikke, der er kunder nok til dem alle. Altså som Christianshavner synes vi, at der er for mange. Det er ikke de billigste bager i København. Nej, jeg synes, det er lidt unødvendigt, og vi kunne bruge så meget andet her på Christianshavn. Nu bor jeg her selv, så det synes jeg er lidt ærgerligt. Jeg tror ikke, at de konkurrerer prismæssigt. Jeg tror, at de holder deres fuldstændig standardpriser. Jeg kan godt være i tvivl om, at Christianshavn er stor nok til alle de bager. Gourmetbager eller ej, de privilegerede christianshavnere skal i hvert fald ikke lede længe efter en kop kaffe og en ostemad.